Velkommen til København. Når kaptajnen har slukket skiltet med sikkerhedsbæltet, må I rejse jer. Indtil da bedes I beholde sikkerhedsbæltet fastspændt, beholde stolryggen og bordet opslået, holde bagagehylderne lukket sammen med håndbagagen forbi på sin plads. Mobiltelefoner må tændes, når skiltet med sikkerhedsbæltet er slukket. Vi gør opmærksom på, at tobaksrygning først er tilladt, når I befinder jer i terminalbygningens rygeområder. Kaptajnen og besætningen her til morgen håber, at I har haft en daglig flyrejse med